sagde, hun var børnenes statsminister. Mette sagde, hun var børnenes statsminister. Men hun lukkede dem inde og holdt dem hjem. Da vaccinen kom, blev passet vejen frem. Friheden fik man først, hvis man gjorde som dem. Statsministeren stod foran pressen og sagde roligt, alle mink skulle dø. Et helt erhverv, det blev skulle lukke, ja, alle lysene blev slukket. Mette troede, hun var smart, hun fik gjort det i en fart. Mette troede, hun var smart, hun fik gjort det i en fart. Hun sagde, vi skulle stå sammen, det måtte vi forstå. Ingen tid til spørgsmål, det kunne vi ikke nå. For svar var svært at få. Mor Mette og så Barbara, deres sms'er, de forsvandt. Ja, de blev autoslettet. Det er sagen kort fortalt. Mette